Lars Løkkes karriere i politisk livsfare. Lars Løkke skal til at kæmpe for sin politiske karriere efter hans tøjkøb, der måske har fået venstremedlemmer til at sætte spørgsmålstegn til hans lederskab og troværdighed. Visse fronter skal formanden rykke hurtigt på, hvis han skal beholde tilliden til hans politiske karriere. Og en af de vigtigste ting er at genoprette tilliden til Venstre. Venstre mener, der taler om en hets mod Lars L., sat i gang af Ekstrabladet og planlagt, mens partiorganisationen forsvarer Lars Løkkes handlinger og forsvarer samtidig hans frynsegoder med henvisning til det hårde arbejde som formand. Undskyld. Hvad synes du om Lars Løkke, der har brugt skattepenge til at købe sit tøj? Jeg synes selvfølgelig, at det er yderst absurd. Jeg vil da hellere se vores formand rende rundt i noget tøj. Det synes jeg ikke, man kan være bekendt. Direkte.